Er du klar til at gå? Næsten. Beklager, Emma. Vi må ikke komme for sent til vores første skoledag. Nej, jeg har brug for masser af tid til at lægge min taske på plads, vælge et godt skrivebord og lade hele klassen vide, at Konrad er ankommet. Men I kan ikke bare gå uden at svare på mine spørgsmål. Spørgsmål? Ja, hvad er en skole? Hvad laver man der? Er der heste? Skolen er der, hvor man lærer ting, som bogstaver, former. Hvad med dyr? Ja, farvel, Emma. Tada! Hej, Teddy. Hej. Hej, Bertha. Skal vi gå i skole sammen? Skole? Ligesom alle de store børn? Ja, Karla og Konrad har deres første dag i dag. Jeg vil også gå i skole. Okay, lad os lege klasseværelse. Kom så afsted. Nu skal vi lege, du skal med. Vi gør alt det, vi kan lide og mere til. Der er ingen plan, som er for stor, når vi tager sammen hen, hvor drømme gror. Kom så med mig, nu er vi på vej. Vi er stadig i mit hus. En af de mest spændende ting ved at gå i skole er at træde ind ad døren til klasseværelset. At bevæge sig gennem en dør er som at blive transporteret til et nyt, magisk sted. Tada! Wow! Så det her er skole. Jeg vidste, at vi ville have en klassehest. Jep, og jeg er din lærer. Så jeg må hellere opføre mig som en. Er der ikke andre børn i klassen? Meget af tiden, jo. Så får jeg brug for venner. Wow! Hej, I kommer jo lige til tiden. Fantastisk! Jeg vil gerne lære om den ting på væggen. Jeg vil gerne lære bogstaver. Kan vi arbejde med figurer først, fordi de ser interessante ud? Wow, jeg ved ikke, hvad jeg skal vælge. Lad os lære det hele på én gang. Det er umuligt. Vi er nødt til at vælge én ting. Tingen på væggen. Nej, bogstaver. Nej, figurer. Så. Klasse, lad os trække vejret. Skole handler ikke kun om at lære fakta. Det handler om at være flinke over for hinanden. Vi var ikke flinke. Nej, undskyld. Jeg er også ked af det. Det er jeg også. Godt! Hver klasse har en lærer, der arbejder rigtig hårdt på deres pensum. Det er alt, hvad I skal lære. Vi lærer om ure, der viser klokken. Det er et ur. Wow. Og vi lærer om figurer. Men lad os nu arbejde med vores bogstaver. Yeah. Okay. A, B, C, D, E, F, G H, I, J, K, L, M, N, O, P Q, R, S, T, U, V W, X, Y og Z. Der er også A, Ø, Å 29 skal der stå. 29 skal der stå. Jeg vil hjem nu. Virkelig. Skolen er så spændende. Jeg er træt. Hej, Emma. A, B, C. Jeg kunne huske det. Du er en fantastisk lærer, Teddy.